Korrekt aftagning af negleprodukt er afgørende for at bevare din negles sundhed. Der vil være forskellige præferencer til aftagning af produkt. Jeg vil nu gennemgå nogle forskellige muligheder, vi har her hos Nailstar. Den første metode, jeg vil vise, er den, der hedder Soak Off, hvor du bruger Nail Polish Remover til at opløse produkterne. Skal vi se her. Der har vi sådan en fin klips her, og så skal du bruge sådan en fnugpat, og denne her. Det første step, du skal gøre, er at fjerne din negl, og du skal benytte de her soak-off-metoder. Det er at file din topcoat af, for at produktet, selve removeren, kan komme ned og opløse produkterne. Så der vil jeg bruge en neglefil med en grit 100, fordi den er grov, og simpelthen bare file det øverste lag produkt af, uden at ramme min egen hud. Og du kan se, om du kommer langt nok ned, når den begynder at give noget farve af den farve gel polish, du har på. Og typisk nede ved min neglebånd, der vil jeg bruge en fil, der ikke er så grov i forhold til at kunne komme til at rive hul på huden nede ved neglebåndet. Er vi ved at være der, når du kan se, at selve neglen og produktet er helt filt til. Så vil jeg tage min Nail Polish Remover, komme på denne, og derefter simpelthen bare lægge den ovenpå min negl, og tage klemmen og komme på, og derefter vente omkring 10 minutter, før jeg fjerner det. Så har vi ventet i 10 minutter, og fjerner nu. Kan du allerede se, hvordan det har opløst produktet på neglen, og så vil jeg bruge min neglebåndskubber til at fjerne produktet. Og her er det vigtigt, at du ikke er for voldsom, så du skader selve naturneglen. Kan du ligesom skrabe det af, fordi det er blevet helt tørt. Og hvis du føler, at det alligevel sidder lidt for godt fast, kan du med fordel give den 5 minutter mere med din Soak Off. Her vil jeg prøve at buffe det sidste af. Og jeg kan fornemme, at min kunne godt trænge til lige 5 minutter mere med Nail Polish Removeren på. Så derfor så tager jeg en ny og soaker den lige ind i 5 minutter mere. Så har den lige fået 5 minutter mere, og så kigger vi lige, hvordan det ser ud. Du kan også med fordel bruge en manicurepind, hvis du gerne vil det. Så jeg kommer helt ned. I kanterne her.
kan du næsten skubbe produktet af. Vil jeg tage en 180 og lige så stille og forsigtigt file de små rester af, uden at skade min naturnegl. Og til sidst bruge min buffer. Tag en ren pads og cleanser. Når du har fjernet produkt på den her måde, er det enormt vigtigt, at du bruger negleolie for at beskytte dine negle bagefter. Og så er produktet fjernet med soak-off-metoden. Den næste metode er Remover Wraps, og den fungerer egentlig på nogenlunde samme måde. De ser således ud, og der skal du egentlig bare tage din nail polish remover og komme på patsen inde i sølvpapiret. Men som før skal du stadigvæk fjerne det øverste af produktet. Den her gang vil jeg bruge min neglefil og vise, at man med fordel, hvis man har en, også kan bruge den. Og det er igen bare det øverste lag af produktet, du skal fjerne, som er topcoaten, som binder produktet sammen. Kan vi se her. Og sådan der. For at undgå, at din neglebånd eventuelt tørrer ud, så kan du komme en lille smule negleolie ned i kanten af neglebåndet. Og fordi at jeg nu har produkt, der er støv omkring mit neglebånd, så vil jeg ikke bruge min pensel, men en af vores microbrushes og lige dyppe ned i min negleolie og komme i kanten på min negl. Sådan der. Så er jeg sikker på, at min neglebånd ikke tør ud under soak-offen. Så tager jeg min remover wraps og min nail polish remover og kommer på, til den er helt våd. Og derefter tager jeg og lægger den ovenpå min finger, sådan at den rammer produktet. Snor den rundt om og lukker den. Så skal jeg bare vente i 10 minutter, og så kan jeg skrabe produktet af. Så er der gået 10 minutter, og den er helt opløst, og jeg kan ligesom bare skrabe den af. Og du kan se, hvordan
selve neglebåndet ikke er tørt ud, fordi jeg kom olie på først. Og jeg vil bruge min 180 til at lige at file de sidste plamager af. Og lige være forsigtig nede ved neglebånden, så man ikke kommer til at file dernede på huden. Og min buffer. Så vil jeg afslutte med at bruge min cleanser og gøre neglen ren med. Så er produktet fjernet, og husk endelig negleolie. Så sidst, men ikke mindst, så er det vores Magic Remover. Og den fungerer lidt eller på samme måde som de andre. Vi filer det øverste lag af. Så vores topcoat. Selve Magic Remover kan ikke fjerne produktet, så længe at topcoaten den er der på. Så den tager vi lige så forsigtigt væk. Sådan der. Så vil jeg tage Magic Removeren og lige at ryste den godt. Lige rulle den mellem hænderne. Og den ser altså lidt skør ud, men sådan skal den se ud. Den er lidt tyk og klumpet, men det er meningen. Få en god del på og ligesom skubbe den langsomt ud mod kanterne uden at ramme huden. Får du noget på huden, så fjern det med det samme. Så, og når du så har kommet Magic Remover på hele neglen, skal du lade det virke i 10 til 12 minutter. Sådan der, så er det bare at vente. Imens vi venter, så kan I se, hvordan den opløser produktet. Det kan godt spænde en lille smule i neglen. Det gør ingenting, men hvis man ikke er til den fornemmelse, det giver, så kan man med fordel bruge en af de andre metoder. Eventuelt vores soak-off metode. Neglen kan godt buge en lille smule under processen, hvilket er helt normalt. Så er der gået 10 minutter, og jeg vil prøve at tage min Magic Remover af. Alt afhængig af, hvor mange lag du har kommet på af din gel polish, kan det godt være, at den skal sidde lidt længere. Den her ser jo egentlig ud som om, at den har sat lige tilpas. Og produktet falder fint af.
Jeg tager mig lige en fil og fjerner de små plamager, der nu sidder tilbage. Typisk under sådan en proces vil man komme Magic Removeren på alle 5 negle, og selvfølgelig ikke kun én, for at fremskynde processen. Og endelig husk, at det ikke må ramme din hud, men udelukkende neglepladen. Så er produktet fjernet, og jeg vil rense med min cleanser. Og afslutte med min negleolie. Så uanset hvilken metode du benytter, så er det vigtigt at fjerne produktet forsigtigt og undgå kontakt med huden. Det allerbedste du kan gøre efterfølgende er at bruge masser af negleolie.